stille, så det får hun nyder det. Næste dag. Kom med ham, Jonas. Lad os være. Fandt jeg ud af, at jeg var Spider-Man. Den der. Så gør det hele. Håber jeg. Og så kom der kommer du ind i timen. Så er hende der mormor. Jeg vil ikke tante. Kom nu. Tante. Så kommer jeg og spørger, om det er helt okay. Skal jeg... Okay. Du må ikke kigge helt ind. Så er det. Ja, og det. Det er helt okay. Det er helt okay. Så var det en kop. Ej, Lytje, du skal ikke... Nej. En bil til 3.000. Brydning. 3. runde. 3 minutter 3.000. Så kom jeg ind i ringen. Og så kom jeg ned. Så er det Jonas, der er ham der. Ja, så er det mig, der... Det er Jonas, der er ham der. Så er den store. Du kan gå lidt tættere på hinanden. Så kan du komme løbende mod mig, og så hopper jeg så op, okay? Nå, så er man ikke hurtigere. Så skal kigge rundt. Take the chair! Take the chair! Take the chair! Kom det igen! Tobias, take the chair! Du lige til at slå mig. Og så sparker jeg det med maven. Og så er det op. Tænk, som sådan en sparker. Så sidder jeg op på væggen. Og så løser den op i væggen, op her på stolen. Og så... Ej. Så er det op, og så sparker jeg dig i hovedet, altså bare. Au, bang, au! Og så vandt jeg. Yes! Og Jonas, så skal du sidde her. Nu giv mig hovedet op. But I can't. Nu skal du komme og købe noget her. Nu kom ind. Tag pengene. Jeg holder den igen. Kom lidt med, tag pengene. Om manden. Så skal du skyde. Ham. Bang! Og så skal jeg til at sætte elevatoren. Men så trykker jeg. Nu, Jonas! Så løber du ind i elevatoren. Yes. Og så kommer der et politimand. Kimi, forbi. Ja, jeg er nu fuldstændig. Så siger stop ham. Men så lukker den bare og kører den op. Ny sten. Så stopper vi. Så skal vi stoppe, ikke? Nej. Og alt det her, der ligger på gulvet, det er mennesker. Hvad sker der? Onkel Ben! Nej. Onkel Ben! Er du vågen? Nu se!
Så hopper Spider-Man op på husene. Der er nogen fortæller, vel? Jo, de skal lige til huset. Fly! Og så falder du fast her. Altså. Vil det ikke? Filmen. Nej! Ja, så siger vi lige senest, ikke?